Ung kvinde, blev med stikvåben. Selvmord. Jørgen. Hvem fanden er du egentlig? Jeg er hans far. Christina er død. Det skulle lige selv. Hvem vil slå hende ihjel? Der er bare noget, der ikke passer sig. Nå, der er jo ingenting, der passer sig. Så jeg bliver ved med at grave og grave. Bid for bid.